Desværre er Niklas Bindner opvokset præcis på samme vej. Så det kommer aldrig nogensinde til at ske. Så chancen for, at det bliver Niklas Binders vejen? Jamen, jeg har købt hans barndomshjem. Jeg bor i hans gamle hus. Den bænk, han først sad og varmede, den ejer jeg. Ja. Vi havde faktisk en meget sjov ting. Det var en veninde til min svigermor. Hun sagde, hun havde været på sådan en tur. Skal bare nyde momentet. Lav en fuglendorf, bare nyde det. Men sådan er han jo. Det er hver gang, man har en samtale med ham, han lige har sagt noget, så skal han lige så trække vejret over, hvor fedt det var, det han lige sagde. Ja. Kan I se den lige flyve rundt i rummet? Ja, lad os lige nyde. Så prøver man at sige noget til Christian, jeg står, nej, ikke snakke i mit ego. Lad mig lige suge den ind. Ja. Mm. Ej, den lander godt.